kom sgu ikke som aftalt. Det skulle ikke for godt, det der. Mikkel, for helvede! Kom. Det er, vi har fanget den. Kom for helvede. Har I fanget den? Ja, du skal undskylde for sænkelsen, men den bed sgu lidt. Kom, vi har fundet den, mand. Nu skal jeg fandme have nogle tæsk. Jamen, var det ikke om dens jagtinstinkt? Jeg troede ikke, det var jeres jagtinstinkt. Jeg troede, det var dens. Da den prøvede at slå os ihjel, så tænkte vi... Okay. Det var den, der overfaldt os. Det var den, der startede, ikke? Så er det sgu vores tur. Ja! Så nu skal vi kræfte med nakke der, ikke? Vi skal lige op og køre først. Vi skal lige op og køre først, ikke? Den lever sgu. For helvede, der er fat i hestehen. Jeg mener, for helvede. For helvede. Nej, det er sgu den anden arm. Dobby, for helvede. Ja, så er det sgu fri. Sådan det, ikke? Altså, som jeg fortalte jer tidligere. Eller de er for i... Folk her, så kom her. Der er... Det er ikke stille, mand. Ja, det er sgu nok. Jeg er allergisk. Ja, det stinker sgu lidt. Nå, nu skal der bare se her. Ja, det kan sgu lide det. Det var det. Det er nemlig, det kan godt lide det, ikke? Nå. Ja, det er sgu da... Den skal sgu have lidt bank, ikke? Det var det, jeg snakker om. Nu skal I se her. Så det er sgu high five på den måde, ikke? Det viser, at vi er ikke fjendtlige. Men vi vil sgu gerne lære lidt mere. Så prøv lige at filme på foden en gang. Ja. Hold så kæft deroppe. Så kan I se, så er det så... Væk med dig. Der er det sgu lidt... Går det dårligt der? Ja, det skulle være. Er det et alfa-angreb? Nej, det er sgu... det er fordi, den er sur og tør, du. Okay. Men det er sgu mest fordi... Wow. Skal vi sgu lige have fat ind igen her? Men er det sådan et angreb? Nej, Surtær. det er sgu mere fordi, den vil sgu gerne... Den vil være lidt højere for dens børn, ikke? Jeg tror, den er glad i dag, egentlig. Ja, Jeg ved sgu ikke, hvad der sker. high five for det, Jeg du. tror, den er blevet glad i dag. Nå, du kan Jeg se tror, den er her... glad bagefter. Du kan se, den har sådan... Den har sådan en lang scene her, hvis du kan se det. Ja. Sådan lidt flad her. Ja. Det er sgu fordi, Hvad for en af dem er det? det er den lange her. Nå, jamen det gør det bedre, Og så- det gør det hurtigere. Ja, nej, det gør det sgu ikke. Det er sgu fordi, den er handicappet. Som vi skal også vil fortælle, så kan du se, den har en knogle der. Det var det, jeg snakker om, det der støttetog der. Ja. Hold så kæft deroppe. Vi skulle ved at lave et program med dig. Du skulle ved at Hvor ligger der stille, ikke? og det her kaldes for Nuka-finten. Nuka-finten? Ja. Nuka-finten er et slangudtryk for spasserbenet. Okay. Og det er sgu lidt fordi, at de der brunsknopper der, den har sgu kun 4. Og det er... Hvad er der så blevet... Hvad er så sket med den sidste? Med hvad? Med Siger du? den sidste? Jamen, det er fordi, den er handicappet jo. Ja, okay. Jeg ved ikke, om du har set på YouTube, den der baby, der ligner en hest med de der hår der, og Jo. det der fiskemund og det der. Nej. Du ved, The Little Mermaid i Danish version. Okay, ja. Nej, det har du ikke. Nej. Nej. Men det er lidt ligesom det. Bare spasserudgave. Okay. Ja, den her. Det er sgu derfor, du kan se dens ansigt. Det skræmmer seerne. Og vi ved sgu ikke, om vi har små børn med. Nej. Så det er kun for jer. Men hvis I laver en comment om, hvis I vil se ansigtet, så kan vi prøve at fange den igen. Men vi skulle ikke meget for det. Det er ligesom det der censurerede pis, vi lavede i sidste afsnit. Jamen, vi har sgu brug for nogle flere seertal. Ja, men, Jamen, er det også de ældre, I skal bruge, eller hvad? men har du set The Ring med den video der? Ja. Det er godt ligesom det Det er ansigt sgu der. ligesom det. Hvis du ser den, så dør du indenfor, og så får du sådan en opkald, hvor den bare siger, at den kommer. Ja, den kommer ind for 7 dage, ikke? Men hvis den så siger Dobby, ikke, så er det sgu kun 3. Fordi så er det den her, vi snakker om. Og det kan man se på foden. Hvad? Det kan man se på foden. Ja, det er fordi, den Eller anklen, eller hvad vi nu Jamen, det er fordi, kalder den er så Ej, det handicappet, vil sige, jo. så kan man gøre sådan her, ikke? Og så sker den sgu lidt. Og så er det fordi, den har den knogle der. Okay. Og så er det fordi, den var flad her, så det scene er sådan, fordi den spasser, ikke? Har alfa altid gule tær? Ja, det er sgu fordi, den er blevet opereret, du. Det er det, vi kalder jod. Men hvis det ikke du ligger stille, ikke, så knipper der fandme i røven til din far heller ikke kunne gå. For det var sgu sidst, at jeg mener, hvis du bare holder fast her, ikke? Yes. Den lever faktisk på ved om, mand! Prøv at høre. Prøv lige at til prøv lige at smide en pude i hovedet på den. Skål! Så prøv lige at høre en gang. Ja, nu blev den sgu stille. Er den død? Nej, som du kan se, er den stadig i live. Ja, ja. Øhm, Hvad simpelthen for at snyde jer? Prøv at snyde jer. Det tror jeg.
Ja, det ser du. Det var fordi, at den håber sgu på, at vi går i seng med den. Ærligt talt. Og så spiller den død. Nej, den spiller ikke død. Den håber på, at vi tager vores skinke, som vi kalder vores tissemænd, og skampuler den i det roterende hjul, som jeg fortalte jer om forrige gang. Ja. Og jeg vil godt lave en talefejl med at sige det roterende... Det kan jeg ikke lige huske. Vel? Ja. Og det var sgu en fejl. Det var sgu undskyld. Det tager på min kappe. Men jeg tror sgu, hvis min stuntmand 1... Ja, mand! Han, Jeg er helt op og køre her om bagved, mand. hvis han kan gå ind i skoven en gang, så tror jeg, vi kan få lavet et lille klip om nogle jagtinstinkter. Yes. Hvis du lige får den med en gang, og du så ind i skoven. Nu har jeg den kraftedeme. Ind i skoven. Jeg går sgu ind i skoven her. Ja, skal jeg gå med ham? Ja, så kommer jeg løbende lige med. Ja. Yes. Yes, hvad har du så fortalt os? Jo, men altså... Den er ikke så vant til det her miljø, vel? Nej. Helvede, mand! Den bider mig i øjnene! Kurs for satan, mand! Kurs for helvede, mand! Du kan se, nu er den bakke lige. Vi skal have den ud i skoven. Kom. Vi skal ud i skoven. Se, nu kommer jeg til at lege en bæver. Fordi det skulle den kan lide. Nej, stuntmand. Giv slip, så skal jeg vise, hvordan bæver angriber alfa. Ja. Stuntmand 2, du er bæver nummer 2. For satan! Der er så sat. Knip den for helvede, mand. Vi skal have sertal. Så skal du lægge den sådan der for satan. Så tager vi den der. Ja, det er sgu noget forkert noget, men sertallet skal sgu stige. Men er det reality? Hvad siger du? Er det reality? Nej, det er sgu det er fake det hele. Nå, så godt bæver. Vi vil godt se, hvordan et bæver gør. Hvordan bæver gør? Ja. Hvad vil du gerne se bæver gøre? Mod alfa. De skulle være ærkefjender, har jeg hørt. Eller er det bare tomme facts? Nej, det er sgu ikke noget. Skal jeg vise, hvordan bæver tæver stoppiger? Ja. Ja. Stuntmand 1, hvis du lige læg dig ned. Pas på, den fælder fandme mere end kvinder gør. Og jeg har lige en lille joke. Ja. Når alfa fælder, ikke? Ja. Så vil jeg bare sige til alle kvinder derude, så meget fælder I fandme ikke derhjemme. Man når fandme kun lige at tage ind i entréen, for I falder fra hinanden. Håret falder ned til siden, og håret bling, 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 bling. Inden I har været inde i soverummet og taget puden og tørret noget make-up af. Det man kan godt se, at det ikke er jer, der skal... Det ikke er jer, der skal gøre rigtigt, når min kæreste kommer hjem, ikke? Men den har du vist håbet. Ja, det har vi håbet, ikke? Men altså... Nå. Ja, nu skal vi se, hvordan bæver tæver den. Man tager sådan... Er det halen? Skal den symbolisere halen? Nej, det er det, man kalder en omskæringspind. Jeg synes godt, den er gravid, men Kommer til at gå det der. vi tager sgu bare skamlæberne. Og du skal helst tage den spidse ende, ikke? Ja. Ikke det her, for det er sådan noget gummilort. Nej, du. Træet er det bedste. Så nu starter vi jo lige sådan her. Det gør de altid for lige at åbne op, kan du se. Og så gør man sådan her. Whoosh! Så skriger den sgu lidt, fordi den er ved at dø, ikke? Men det er kun fordi den har barn. Så siger det whoosh igen. Så prøver vi sgu lige at slå den ihjel en gang. Hvor er jeg godt? For Men nu er jeg- satan, mand! Kom nu i gang! Lad være. Jeg må sgu ikke slå ihjel på offentlig kamera, du ved. Nej, det var... Så jeg tror sgu, det er nok for i dag. Var det nok for i dag? Jeg tror sgu, den er ved at blive lidt hissig. Men vi ser en gang næste sæson. Vi skal jo lige... Vi fik aldrig vores intro med. Nej, men det bliver så ikke lige i dag. Vi må få en outro. Ja. Farvel og tak for alfa-teamet. Vi siger tak for i dag. Længe Vi ses næste gang. Længe leve Dobby. Yes, Hej. Yes. Hej. Hej. Sluk for det.